Jeg vil fortælle, at i formiddags gik der et rådyr lige uden for køkkenvinduet. Og nej, den er galt. Jeg vender den lige. Sådan, det var bedre. Jo, der gik et rådyr lige uden for køkkenvinduet. Jeg gik ind og hentede kameraet for at få et par billeder af det. Der er en meget stor bestand af rådyr på Bornholm, og de har meget svært ved at finde foder her om vinteren. Særligt når der ligger så meget sne, som der gør nu. Så kaster de sig over haverne. Og det gør de ikke hos os, for vi satte hegn op i sommer. Vi vil ikke miste det hele til rådyrene. Nå, så den er nødt til at nøjes med det hvedeben, der går på træerne ind til naboen. Og det gør den så, ikke? Og jeg filmede den, men jeg havde så set håbet, at den ville komme ud i det fri, så jeg kunne få nogle ordentlige billeder af den. Det gjorde den ikke. Den blev inde ved hvedebenen. Men her er den altså. Nå, nu må det være nok. Der sker ikke mere på den film, selvom den blev der længe nu. Den blev stående der og ud af det grønne.